Hvad hedder det? Når jeg går ind på scenen, så skal jeg lige huske, hvad jeg starter med at sige. Det kommer nu. Når der er hviledag i Tour de France, så bliver cykelrytterne ikke hjemme på hotellet. Nej, vi triller lige 160 km. Når jeg holder hviledag, så triller jeg højst lige op på siden, hvis jeg kommer til at lægge mig på fjernbetjeningen. Og Jørgen Leth, han er en fremragende kommentator og fortæller, og han kunne bilde mig hvad som helst ind. Den lille by Bourg-en-Soire, den blev i 1435 plyndret og brændt ned af et spansk cykelhold under holdtidskørslen. Og hans gamle cykelanekdoter, de er altid de er sådan helt fantastiske. Ole Ritter har fået et forspring på over 20 minutter ned til hovedfeltet. Pludselig går han sukkerkold. Han kører ind på det lokale bageri og køber en kanelsnegl. Han når ud og vinder løbet foran hovedfeltet, selvom kunden foran laver 7-8 fejlbestillinger. Og Jørgen Leth, han lever sig ind i de her anekdoter, og de bliver vildere og vildere. Og jeg husker en episode fra Paris-Roubaix, hvor Ole Ritter er i udbrud med Ojette Flemmings. De har fået et enormt forspring ned til hovedfeltet på flere timer. Pludselig går de sukkerkolde. Sammen kører de ind til den lokale biograf og ser Ringenes Herre-marathon. De når ud og vinder løbet foran hovedfeltet, selvom det er director's cut. Giro d'Italia 1975, 15. etape. Ole Ritter går i udbrud og slår lynhurtigt et hul på over 9 år ned til hovedfeltet. Han kører ind på det lokale Crazy Daisy, møder en sød pige, gifter sig, får nogle dejlige børn og lever lykkeligt til sin dages ende. Han når ud og vinder løbet foran hovedfeltet, selvom skilsmissen er hård. Tak skal jeg have.